Mit navn det er Kasper Andersen, og jeg er ejer af shoppen heroppe i Viborg Golfklub. Nogle af jer har måske mødt mig i anden sammenhæng. Jeg har også tidligere bestyret shoppen nede i Silkeborg en del år. Jeg har lavet den her lille YouTube-kanal, fordi jeg har i faktisk flere år gået med sådan en lille projekt, jeg godt kunne tænke mig at starte op, som skulle omhandle det at være, jeg skal sige seniorgolf, for det hedder det nok ikke, men være golfspiller i min aldersgruppe, plus minus, lad os sige 10 år. Og det skal omhandle det, hvis man har ambitioner med sit golf, men er i den her aldersgruppe. Kan man udvikle sit golfspil, eller er det egentlig kun for unge mennesker, hvis man har en eller anden ambition, man gerne vil nå? Jeg har valgt at kalde en Quest for the Echo Tour, simpelthen for at sætte det hele lidt på spids. At jeg nogensinde kommer af Echo Touren er nok rimelig usandsynligt, men det er heller ikke sjovt at lave en video, der hedder Quest for Handicap 2 eller et eller andet. Så vi sætter det hele lidt på spids, og så skal det jo selvfølgelig også sige, at jeg er dybt inspireret af Rick Shields og Peter Finches videoer, der hedder Quest for the Open, som de laver. Det er nok der, hvor sådan konceptet, eller hvad kan man sige, formen af den her serie er stjålet fra. Men det her, det skal simpelthen omhandle, er golf kun noget for unge mennesker, hvis man har en eller anden ambition. Vi har jo rigtig mange herude i dag, der spiller golf, som kommer fra tidligere elitemiljøer, om det har været fodbold eller badminton, svømning eller hvad jeg nu har mødt igennem tiden af folk. Og det er jo ikke fordi, vi mister den her ambition, fordi vi går i golfens verden. Nu har vi den bare i en anden sport, men det er rigtig svært, synes jeg, at accelerere inden for golfen, fordi den er så... Det er ikke ligesom bare at cykle. Misforstå mig ikke, at cykelrytter, de har det nemt, men det skal ikke være ret længe væk fra golfbanen, før dit short game begynder at være dårligt, eller din putning begynder at være rusten. Så hvordan kan man som en voksen mand, eller kvinde for den sags skyld, der har barn og hus og hund og familieliv og arbejde osv., hvordan kan man strukturere en uge, en måned, en periode, for ligesom at kunne rykke sit golfspil imod et eller andet, som er lidt mere end bare lige 200 handicap? Kan det lade sig gøre, eller er golfsporten hovedsageligt for unge mennesker, hvis man har ambitionsniveau? Det er egentlig det, jeg vil prøve at undersøge, og det kommer til at tage udgangspunkt i flere forskellige ting. Udstyr, nu er det jo selvfølgelig lidt oplagt, fordi jeg har shoppen heroppe og har adgang til forskellige ting og prøver at teste. Det kommer også til at omhandle selve strukturen i træningen. Det kommer til at omhandle en træning, jeg har tilkoblet vores træner heroppe i Viborg, Andreas, som ham, der render og hjælper mig, når jeg i ny og næ har et eller andet spørgsmål. Jeg har aldrig været flittig til at bruge træner, og jeg kom relativt sent i gang med golfen. Jeg var vel 18-19 år, da jeg for alvor begyndte at dyrke det. Nå, undskyld, jeg blev lige forstyrret. Jeg er faktisk på arbejde lige nu, der var lige kunder nede i shoppen. Men nej, jeg var som sagt relativt sent starter i golfens verden. 18 år gammel, og fandt ud af, at jeg blev ikke fodboldspiller, så var golf sgu egentlig meget sjovt. Og så blev jeg bidt af det, ligesom så mange andre er blevet. Så har det jo lidt stille udviklet sig og haft alle de problemer, som alle andre har i sporten, med at sidde fast i forskellige handicapniveauer. Og lige pludselig så knækkede man koden, og så røg vi ned i handicap. Og tænkte, det var da rigtig spændende det her. Ikke igen, fordi jeg tror, jeg var på vej til at blive professionel, ikke i nærheden. Men så blev man far. Fik hus, alle de der ting. Så røg tiden, så fik man ondt i ryggen. Så sad man for meget stille og blev for tyk og alt det der. Og så skete jo det for mig, at når jeg spiller mindre, så spiller jeg dårligere. Så mister jeg lysten. Når jeg ikke kan finde tiden til ligesom at dyrke det på det niveau, jeg ønsker, for at ligesom kan være optimal hver gang. Så det er egentlig hele konceptet. Så nok forklaret en 3-4 omgange. Så det håber jeg, I synes er sjovt at følge med i. Det er som sagt bare sjov ballade, og samtidig en lille smule alvorligt i det, fordi det er, jeg synes det er interessant, om man kan gøre noget, hvis man har et ambitionsniveau, og det ikke kun skal være at flytte til 200 handicap, men man gerne vil det eller andet. Så ja, følg med på kanalen, hvis man vil se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror første milepæl kommer til at være næste weekend, der er klubmesterskab, det skal jeg deltage i.
36 huller lørdag fra hvide klodser, eller 1061 som det hedder herovre. Jeg skal lige vende mig til det lavet om, fra hvor jeg kom fra. Så det bliver rigtig spændende. Og så lader det være ligesom benchmark for det hele, hvor jeg er henne nu, og hvor skal vi hen. Og så vil det være løbende samtaler med mine træner og så videre, hvor vi skal forbedre os hen af. Så jeg håber, I synes, det vil være sjovt at få med. Jeg glæder mig i hvert fald til at komme mere i gang med det. Vi snakkes ved.